Dette er det 9. program i serien Din Stemme på vej mod lokalvalget den 16. november 2021. DK Syd er i dag på Gram Slot. Gæst i dette program er Dansk Folkepartis formand, Kristian Thulesen Dahl. Velkommen til. Tak skal du have. Lad os begynde med at skrue tiden tilbage til 2015. Det var ved det folketingsvalg, at du som den store malermester farvede Sydjylland med de fire sønderjyske kommuner gul. Hvis du så også nu må bruge bagklogskaben, hvad er din analyse af, hvad der er lykkedes for Dansk Folkeparti for 6 år siden? Altså man kan sige, at i 2015 gik alt op i en højere enhed. Altså alt lykkedes på samme tid. Og det er nok også sådan noget, der skal til for, at man kan få et så fremragende et valg, som vi fik i 2015. Så det var både noget, vi selv gjorde godt, synes vi jo selv, det ville vi gerne have med, men det var, må vi også erkende, jo andre, der fejlede. Og det var specielt Venstre og Socialdemokratiet, hvor vælgerne vendte dem ryggen. Vi kan huske tilbage på en tid, hvor Lars Løkke Rasmussen som Venstres formand havde store problemer og diskussioner om tøjbudget og lignende. Vi havde Helle Thorning-Schmidt som socialdemokratisk formand, som jo også var rigtig upopulær i egne rækker. Hun blev set som en, der i virkeligheden var lidt af en forræder i forhold til de socialdemokratiske værdier. Og man kan sige, at det der i kombination af de to spillere, de egentlig var illeset, og vi så stod som dem, der jo var manges andet valg, det gjorde, at vi fik så godt et valg. Vi vidste så også godt, at det ville jo, altså de, når man får stemmer på den måde som folks andet valg, at de siger, at vi kan ikke være der, hvor vi hører hjemme, så vi må lige hen og deponere vores stemme et andet sted, og så var det hos Dansk Folkeparti, så er det jo ikke folk, vi kan regne med, vi kan holde på, når det begynder at gå bedre hos Socialdemokratiet og Venstre igen. Og det var også det, vi så i de følgende år, eller faktisk ret hurtigt efter 15-valget, at da de begyndte at få mere styr på deres igen, så var der en del af de her folk, der så gik tilbage til de partier, de betragtede som deres rigtige nummer et. Men hvis vi tager specifikt Sydjylland, var det Dansk Folkepartis udlændingepolitik, eller var det det, at Dansk Folkeparti pludselig var mest troværdig i forhold til at være tæt på vælgerne, hvor de måske følte, at mange andre havde lagt afstand til dem? Hvad var mest afgørende, vurderer du? Jeg tror, det var afgørende, at folk vidste, hvor de havde os. Og det tror jeg er vigtigt i politik. Det er også derfor, at selvom det går ikke helt så godt i en periode, så skal man holde fast i sine grundværdier. Fordi folk skal vide, hvor de har os. Og udlændingepolitisk, der er det klart, der er ingen tvivl om. Der vidste man også her i Sønderjylland, hvor havde man og har man Dansk Folkeparti. Man kan sige, at derudtil kan så lægges den her man kan sige, hovedstad, provins, det her med det elitære, og det her med, at man føler, at man ikke bliver hørt, at der er der ingen tvivl om, at der var Dansk Folkeparti også et parti på det her tidspunkt, som blev set som nogen, der kunne, man kunne tale igennem, man kunne få råbt op igennem Dansk Folkeparti, så kunne man råbe hovedstaden op og sige, vi vil altså også høre os. Og man kan jo også huske den måde, valget blev beskrevet på, når vi sådan kom over i hovedstadsområderne. Det var jo som en sygdom. Altså man kiggede på, hvordan i alverden kunne det være, at den her landsdel var farvet så gult. Og man betragtede det nærmest som sådan en sygdom, der var kommet ind over landet, som man skulle analysere. Hvad skulle man nu gøre ved den? Og det var meget mærkeligt for mig at opleve, fordi altså det er klart, hvis man lever i Syddanmark og taler med mange mennesker og føler sig som en del af det Danmark, der så i givet fald, eller i hvert fald det område, der måtte være kørt over, så er det sådan lidt mærkeligt, at det bliver betragtet som sådan en sygdom. Men det gjorde jo trods alt, at der var nogen i de andre partier, der begyndte at sige, hov, der er noget galt, og det må vi gøre et eller andet ved. Og så var det jo, at vi pludselig så også Venstre tage fat på den her udflytningsdagsorden, vi kalder det en indflytningsdagsorden, men altså det her med arbejdspladser fra hovedstaden til resten af landet, og nu skulle vi også lige pludselig have diskuteret, hvordan vi kunne få højnet områderne uden for hovedstaden. Og det kan man sige, det var måske et resultat af det flotte valg, vi fik i 2015, og noget af det, som uanset om det så var, fordi man analyserede sig frem til en sygdom, eller fordi man faktisk tog det reelt alvorligt, så kom der jo også noget ud af det, kan man sige. For dig, der er det valg jo en personlig triumf. Du får 57.371 kryds ud for Kristian Thulesen Dahl på stemmesedlen. Hvad er forskellen på Kristian Thulesen Dahl 2015 i forhold til den formand, du er i dag i 2021? Man kan sige, altså helt ret beset, så har jeg jo lært, altså både hvordan det er at være helt oppe og i opbakning, og selvfølgelig også prøve et valgnederlag. Og jeg må sige, at man lærer faktisk mest af det sidste.
Altså det er den erfaring, som jeg i hvert fald har draget mig, det er, at jeg har fået mere personlig erfaring om, hvordan man skal takle situationer, hvordan man skal takle mennesker, hvordan man skal anskue nogle ting, og hvordan man skal tage tingene alvorligt. Det har jeg lært mere om ved at få et rap over nallerne, kan man sige, ved det sidste valg, end jeg egentlig fik, da vi vandt valget så stort i 2015. Og jeg tror, det er også fordi, når det i 2015, når det går så godt, og vi får så mange stemmer, som vi får, jamen, så er der rigtig mange ting, der kommer let. Og selv de ting, vi synes, vi egentlig bagefter kunne se, vi gjorde fejl, det blev nærmest dengang konteret på gevinstkontoen. Altså, det blev nærmest i tale sat, som om det var genialt, mens det jo nok var fejl. Ikke? Og omvendt så nu, så synes vi selv, vi gør en gang imellem noget, der faktisk er ret godt. Men det er meget svært at få det i tale sat som noget, der går godt, fordi hvis det er på sådan en bund af, at det vist nok går lidt skidt, så bliver alt nærmest i tale sat som om, at det var da også tosset. Hvorfor gjorde de nu det? Men et eller andet sted, så skal man jo bruge den erfaring, som jeg så drager i hvert fald. Den bruger jeg aktivt hver eneste dag til at prøve at se, hvad er så det rigtige at gøre i situationen? Og hvad tror jeg på i længden tjener os bedst? Altså ud fra devisen, sådan den, der lærer sidst, lærer bedst. Og der er jeg fuldt og fast i troen på, at jeg skal være med der, hvor jeg når frem til at være en af den sidste, der lærer bedst. Fordi vi faktisk har lært af vores erfaringer, og så gjort tingene bedre i fremtiden. Der var jo en fagforeningsboss, der engang sagde, at fagforeningerne havde sejret af helvede til godt. Kan man sige, at Dansk Folkeparti også har sejret af helvede til, men så måske alligevel ikke så godt mere? Nej, men altså, jeg mener faktisk, at vi har sejret også mere, end vi egentlig måske selv har i tale sat igennem de sidste par år. Fordi man kan sige, hvad er et partis formål? Er det egentlig grundlæggende selv at være særligt, altså nødvendigvis være stort, eller er det i virkeligheden, at de idéer, man står for, de synspunkter, man står for, at få bredt dem ud til flere? Og hvis det lykkes os at få andre partier, måske på grund af vores succes i sin tid, men måske også fordi vi rent faktisk kan overbevise folk om, vi har ret, hvis det kan lykkes os at få andre partier til at tage vores synspunkter for gode varer og tage dem ind i deres egne programmer, så skulle vi jo være nogle skarn, hvis vi ikke synes det var godt. Så hele den her diskussion om, hvorvidt for eksempel Socialdemokratiet på udlændingepolitikken har forandret sig. Nu skal vi jo se, om det holder i den virkelige verden, fordi der er jo også en stor diskussion om, hvorvidt det er sådan en taktisk beslutning i toppen af Socialdemokratiet, at man har slået ind på DF's udlændingekurs, eller det i virkeligheden også har partiet med sig, når vi kommer netop ud i kommuner og så videre og kigger på deres lokale folk. Men det er klart, at hvis det står ved magt, og de rent faktisk vil følge, jeg har sagt, nærmest DF's udlændingepolitik, skal vi så være ked af det, eller skal vi egentlig være glade? Og et eller andet sted, så er det jo også en måde at sejre på. Så skal vi ikke være ked af det. Men jeg tror stadigvæk, der er brug for Dansk Folkeparti til at være, om ikke andet, så den vagthund, der så holder dem på sporet, ud fra, at hvis ikke vi er der, så kan det jo godt være, at de falder tilbage igen. Så lad os se på den rolle, som du ser Dansk Folkeparti, når det gælder regionen, eller regionerne, men specifikt her Region Syddanmark. Lad os starte med at sige, er du for eller imod regioner? Altså, jeg synes grundlæggende, at vi med Danmarks størrelse skal kunne klare os med to administrative instanser. Altså, så jeg synes et eller andet sted, at landspolitik og kommunalpolitik, det er der, hvor vi går hen og stemmer. Og det, jeg har hele tiden betragtet regionerne som et led, man har skubbet ind, for at det er bekvemt. Og det er jo også det med, at regionerne jo ikke har skatteudskrivningsret, og det synes jeg heller ikke, de skal have. Men det betyder jo også, at regionerne altid kan sige, jamen vi løser opgaven inden for den pose penge, vi har fået af staten. Og staten kan altid sige, når der er problemer på sundhedsområdet, jamen det er regionerne, der har ansvaret for det. Så jeg føler jo, at regionerne er puttet ind som et led, der i virkeligheden gør det muligt at skubbe ansvaret mellem forskellige, altså mellem stat og region, som egentlig grundlæggende er usundt. Men det er ikke fordi, jeg ikke synes, at regionerne gør et godt stykke arbejde. Jeg synes faktisk, og altså det må jeg også sige, som en, der egentlig ikke har været super tilhænger af dem, så må jeg også komplimentere dem for at have gjort et godt stykke arbejde inden for sundhedsområdet. Og det er også derfor, at det kan vi også se på det politiske. Der er jo ikke noget som helst, der tyder på, at vi i den valgperiode, vi kommer ind i nu for de næste 4 år i forhold til regionerne, kommer i nogen seriøs diskussion om, hvorvidt de skal være der eller ej. Så vi lægger ligesom til grund, de er der i hvert fald i næste valgperiode også, og vi skal også ind og have indflydelse i regionerne. Og i stedet for hele tiden at snakke om de skal være der eller ej, så lad os hellere snakke om, hvad de egentlig skal gøre, og hvordan vi får mest sundhed for pengene. Hvilken rolle skal I så spille i regionen? Jamen, vi skal spille borgernes vagthundrolle i virkeligheden. Altså, fordi man kan sige, det der er udfordringen med regionerne, det er jo, at
at vi har fem af dem i landet, og også Region Syddanmark. Det er jo en stor region. Den spænder geografisk rigtig vidt. Og når man tænker på, selvom der sidder en del mennesker i regionsrådet, så er det alligevel et spørgsmål om, hvordan kan man i virkeligheden få en folkeliggørelse af vores sundhedspolitik? Hvordan kan vi sikre, at folk i almindelighed overhovedet ved, hvad der foregår i regionsrådet? Fordi hvis jeg går ud på gader og stræder og spørger folk, om de ved, hvad der foregår i deres region, så vil de grundlæggende ikke vide det. Og det er jo også en af grundene til, at regionerne selvfølgelig har en udfordring med sådan folkeligheden og gennemslagskraften i forhold til. Det bliver altid kun en diskussion om regionerne, når vi snakker om en sygehus skal være der, eller det skal lukkes, eller hvor skal den næste sygehusafdeling være, og så kommer der noget lokal diskussion omkring det. Men ikke for alvor en folkeliggørelse. Der tror jeg, det er vores... der skal vi med ind og være med til at prøve at se, at folk rent faktisk ved, hvad der foregår ind i regionsrådet. Hvilken frygt har du for, at de landsdækkende tendenser, som partiet oplever i øjeblikket, vil slå igennem på valget til regionsråd og byråd? Altså jeg tror, man normalt siger det, at det er nok sådan, at til regionsrådet, der er faren størst for, at de landspolitiske tendenser slår mest igennem. Netop fordi folk ikke har et meget tæt forhold til de folk, der sidder i regionsrådet og føler, at de er tæt på det system. Når vi kommer til kommunerne, så er der en mulighed for, at det kan slå mindre igen. Når jeg siger mulighed, så er det selvfølgelig en chance, fordi vi står jo helt anderledes i dag, end vi stod, da vi havde kommunalvalg sidste gang i 2017. Så der er en langt større chance for, at vores lokale folk i kommunerne kan skille sig ud og bryde ud af den landspolitiske tendens, end der er for så vidt angår regionerne. Så regionerne, der må vi bruge mere på, at der er et stykke tid ind til valget i november, 16. november, og vi rent faktisk kan gøre os fortjent til flere stemmer, også på landsplan, for at det også kan smitte positivt af på regionsrådet. Men hvis vi så tager valget til byrådet, hvad er det for nogle emner, der bliver vigtige for Dansk Folkeparti at få ind i valgkampen? Altså man kan sige, at vi har i virkeligheden vendt lidt på hovedet i forhold til sidste kommunalvalg. For det sidste kommunalvalg, der kom vi med en landspolitisk kampagne, som sagde, at nu står vi rigtig godt i Folketinget fra valget i 2015. Nu er der gået 2 år. Nu skal vi have de samme ting, som fik folk til at stemme på os til folketingsvalget i 2015, til at stemme på os ved kommunalvalget i 2017. Og så kom vi og sagde udlændingepolitik. Og så måtte vi jo erkende, at i en del kommuner, der røg vi forbi den lokale diskussion. Og derfor har vi sagt den her gang, i respekt for vores lokale folks engagement, at vi skal i virkeligheden prøve at bygge på det, der i deres, altså man som DF'er i den enkelte kommune, synes er vigtigst. Det er typisk klassiske velfærdsting. Altså det kan være specielt ældrepolitik. Det er noget, der går igen over hele landet for vores aktive DF'er. Når jeg taler med vores folk, så er der ikke en kommune, hvor de ikke siger, at det er en absolut hovedprioritet at tale ældrepolitik. Og det er selvfølgelig også i lyset af, at vi i mange af vores kommuner jo får mange flere, for eksempel plus 80-årige i vores kommuner. Og gudskelov er der mange af dem, der kan klare sig godt selv, men der er også nogen, der har brug for hjælp, omsorg og pleje. Hvordan sikrer man, at det faktisk fungerer, så folk de bliver hjulpet, som de har både en berettiget forventning og synes jeg også krav om. Og når pengekassen den måske er, som den er, og man skal prioritere og diskutere, så bliver det et sted, hvor alle DF'er i hele landet vil kaste sig virkelig ind i kampen. Så udlænding, altså ældrepolitik, det bliver måske hovedpunkten i forhold til udlændingepolitik, der var det ved sidste valg. Og så udlændingepolitik, det bliver i høj grad i forhold til, hvor de lokale problemer er, at man så tager udgangspunkt i dem og diskuterer dem. Hvad får vælgeren i den enkelte kommune med en Dansk Folkeparti-kandidat, der bliver valgt? Jamen altså, man får, kan jeg jo mærke i vores rækker, meget engagerede folk, altså fordi det er jo også selvfølgelig, når vi har været, kan man sige, tryktestet nu i nogle år, så får man nogle, dem der er der og stiller op for os, det er jo dem, der virkelig vil det. Det er dem, der virkelig er engageret i det, og det er også mange steder folk, der i virkeligheden har en vis erfaring og kender det lokale område, virkelig lokalpolitiske. Og så er det folk, der står på DF's platform, og det er specielt i forhold til ældrepolitik meget, meget vigtigt. Det vil sige, når man sidder i en budgetforhandling, så vil vores folk altid have øje på, om de ældre kommer fornuftigt ud af det. Så det tror jeg egentlig, engagement og ældrepolitik, sundhed osv., de der felter, det er der, hvor man for alvor vil se, at DF'erne vil skille sig ud. Hvordan skal vælgerne så se forskel, mærke forskel på Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige, som jo nu kommer på banen i de fleste kommuner?
Altså, jeg tror, Nye Borgerliges folk vil være meget forskellige fra kommune til kommune. Jeg tror, det vil være svært at sætte sådan en etiket på dem, fordi det er klart, hvis de tager, altså hvis de tager deres eget program alvorligt, så har de ikke ret meget at komme med i kommunerne, fordi så har de jo, altså så har de jo fjernet, kan man sige, det økonomiske grundlag for at drive mange af os kommunerne i vores landsdel. Altså udligning for eksempel, det skal begrænses, og det er jo noget af det, der skaber penge fra nogle af de områder af Danmark, hvor det kører stærkt, og så til nogle af vores områder, hvor det måske økonomisk kører knap så stærkt. Så på den måde, hvis de tager deres program alvorligt, så har de ikke ret meget at komme med. Men hvis de bryder ud af deres, kan man sige, Nye Borgerlige program og fører deres egen lokal politik, så vil det jo kunne være anderledes. Og så er det jo meget afhængigt af, hvad det er for nogle personer, der vælger at stille op for dem. Og det bliver, tror jeg, det bliver svært at sætte en samlet etiket på. På hvilken måde vil du være anfører for de Dansk Folkeparti-kandidater, der nu skal til eksamen hos vælgerne den 16. november? Altså, jeg vil kaste mig ind i kommunalvalgkampen og prøve at hjælpe vores folk, men det bliver anderledes end i 2017. Altså, det bliver ikke sådan, at vi kommer med en landskampagne og siger, at det er sådan her, vi gør i kommunerne. Det bliver den enkelte kommune og vores folk, engagerede folk der sætter tonen og der sætter rytmen. Og så skal vi komme ind som landspolitikere og bistå og hjælpe dem i det omfang, de vil trække på os. Og jeg kan godt fornemme allerede røbe, at der er gang i telefonen. Så gudskelov, så vil de gerne se os, og de mener, at vi kan hjælpe. Men det bliver på den måde, det bliver på deres præmisser. Så på den måde kan man sige, så vender vi tingene lidt på hovedet, end vi har gjort med tidligere valgkampe. Hvis vi tager de fire sønderjyske kommuner, så er det jo faktisk lykkedes for Dansk Folkeparti at få titler som viceborgmester i Tønder, Områden, Haderslev og Sønderborg. Men hvorfor lykkedes det ikke for Dansk Folkeparti at komme ultimativt helt til tops? Altså det er klart, at hvert parti vil jo gerne have borgmesterposter. Det er klart, at det er den ultimative post i en kommune, og alle ved jo også godt, at det er jo omkring borgmesteren, at indflydelsen virkelig er stor. Man må også bare sige, at en borgmesterpost kan også blive købt meget dyrt. Altså, fordi tit og ofte vil man skulle lave nogle, og specielt hvis man er et mindre parti, så skal man ind og lave nogle vil kalde det uheldige alliancer. I hvert fald nogle alternative alliancer for tit at bryde isen og lige komme ind og få den der i første omgang. Og det er også det, vi har kunne se, når partier, som altså hvis ikke har Venstre og Socialdemokratiet, men andre partier, om det er de konservative eller det er SF eller hvem det kan være, der har fået en borgmesterpost et sted, så har det jo tit været, fordi man enten på valgnatten eller i forløbet op til det tidspunkt, hvor man vælger borgmester, så har lavet en eller anden alliance, hvor folk har tænkt, hvad er nu det for noget? Men det er tit det, der skal til for lige at komme ind og få den der post. Og der tror jeg, mange af vores folk, de har egentlig set sig selv som nogen, der skulle ind og være sådan solide støtter til en eller anden sammenhæng med de partier, som de er gået til valg på. Så de har ikke brudt ud på den måde. Altså, jeg ved jo ved sidste valg, at der var en del steder, hvor vi havde folk, der faktisk blev tilbudt sådan nogle alliancer, som var alternativet i forhold til den valgkamp, de havde ført, og sagde nej tak, fordi de ikke synes det var en rimelig måde at komme til magten på. Og så må man bare sige, så er det svært at tage det sidste skridt og få den ultimative post som borgmester. Hvordan har du som formand oplevet den sprængning, der har været af Dansk Folkepartis ellers store gruppe i Aabenraa Byrådet? Jamen, det har jo været trist at se på, og jeg må også sige, jeg synes heller ikke nødvendigvis, det behøvede at være endt sådan. Men det er klart, at vi havde jo også en meget toneangivende person i Eilert Schütt, som havde meninger om mange ting. Og det er klart, at når først han når derhen til, at han mener, at han vil tage det skridt, så tager han det skridt. Og så kan man jo stå nok så mange gange og sige, jamen, Eilert, du har jo altid sagt, at hvis man forlod posten på den måde, så ville man trække sig og lade stedfortræden komme ind og sådan noget. Men så gælder det jo ikke lige i den situation, hvor man selv er ramt af det, kunne jeg forstå. Og så er det sådan, det er. Og der må vi som parti, når sådan noget sker, så må vi jo egentlig bare skynde os og sige nå, og så sige, det var så det. Og så glæde os over, at vi har nogle andre folk i kommunen, som faktisk virkelig tager opgaven alvorligt og kæmper videre. Og som jo også viser, at mange af de solide folk, som vi har haft også ved sidste valg, jamen, de fortsætter jo ved det kommende valg og byder sig til over for vælgerne. Hvis vi tager Sønderborg Kommune, der er det Socialdemokraten Erik Lauritsen, der stiller op til genvalg og som står som en forhåndsfavorit. Men han bliver jo så udfordret af Venstres Ellen Trane Nørby. Der kan Dansk Folkeparti jo godt komme ind og blive
afgørende for, om Lauritsen fortsætter, eller den nye borgmester hedder Trane. Hvor vil du gerne have, at Dansk Folkeparti placerer sig henne i forholdet mellem Venstre og Socialdemokratiet? Jamen altså, i bund og grund har vi gjort det klart, at det er den i den enkelte kommune, man skal finde ud af, hvor man får mest DF-politik igennem, og hvordan det er klogest. Og nu har vi jo også i Sønderborg folk, der har været med i ganske mange år, Stefan Lydahl blandt andet, og Carsten, vores formand osv. Altså, der er nogle folk, som har været med i mange år, og som jeg er helt tryg ved, vurdere, hvordan stiller vi os bedst. Og de skal jo så over for de vælgerne i Sønderborg fortælle, hvordan de vil prøve at udvirke deres interesser. Men man kan sige, det er jo altid en spændende diskussion, det der, når landspolitikere de skal i kommunen og helt tydeligt jo være borgmester. Og det sætter nogle sjove diskussioner i gang, og vi ser det også uden for skal man sige, Sønderjyllands kerne i Kolding med Eva Kjær, som så jo flytter aktivt til Kolding for at blive borgmesterkandidat i Kolding. Og der bliver det rigtig spændende nu i Sønderborg at følge, hvordan udviklingen vil være. Men jeg er altså bare helt tryg ved, at vi har nogle folk, der kan mestre det og finde ud af, hvordan stiller vi os for at få mest mulig indflydelse. 3 DF'er i Sønderborg Kommune, 2 i Tønder Kommune, 3 tilbage i Aabenraa Kommune, 5 i Haderslev Kommune. Hvordan ser Dansk Folkepartis repræsentation ud i de 4 kommuner efter den 16. november? Altså, det er jo rigtig spændende, hvordan valget kommer til at falde ud. Jeg tror faktisk, det er nogle af de kommuner, vi står godt i, også selvom vi på landsplan har haft en vigende tendens siden sidste kommunalvalg. Og det er fordi, man kan sige, man kan dele vælgerne op i, danskerne op jo, i både dem, der er meget aktive i politik og interesserede og følger med osv., og så er der selvfølgelig nogen, der mere eller mindre følger med strømninger. Og man kan sige, dem, der følger med strømninger, det er jo dem, hvor vi kan have en udfordring. Fordi det er klart, de registrerer måske bare, at der landspolitisk er en vigende tendens, og så kan det også være, at de sådan viger lidt fra os. Men dem, der i virkeligheden er politisk interesserede, følger med og synes, det er spændende, de vil jo have en større tendens til at bryde ud af den der strømningshalløj, og så alligevel blive hos det parti, som de også var hos sidste gang, og forhåbentlig har følt sig godt repræsenteret af Dansk Folkeparti. Og der tror jeg bare, at i de kommuner, vi snakker om her, der er der, tror jeg, altså det er min fornemmelse, flere, der faktisk synes, det er sjovt lidt at følge lidt med, altså, og faktisk synes, de har mere kendskab til, hvad der foregår i deres kommune. Og derfor tror jeg, at vi har en chance for, at vi i de her kommuner kan holde fast i noget mere af det, vi havde sidste gang, end måske i nogle andre kommuner i landet. Og jeg synes også, at vi har det er jo kommuner, hvor vi traditionelt har stået rigtig stærkt, og hvor vi også derfor har fået noget gennemslagskraft, og folk har lyttet til, hvad vi har sagt. Og hvorfor skulle det ikke kunne lade sig gøre igen ved valget den 16. november? Vi lader det spørgsmål stå, og svaret kommer så efter den 16. november. Tak til formanden for Dansk Folkeparti, Kristian Thulesen Dahl. Tak fordi du kom her til Gram Slot. Selv tak. Gør meget gerne.